I dag har vi fulgt i Odysseus' fodspor, og det har altså ledt os næsten til toppen af Ithaka. Vi står nemlig på bjerget Neritos, hvor der er den her utrolig smukke udsigt ud over selve Vardø by, hvor også vi holder til. Hernede, der sejler altså rigtig mange sejlbåde ind og ud af havnen hver dag. Og man får lidt den her fornemmelse af, hvordan Odysseus selv har sejlet rundt hernede engang. Nu vil vi bevæge hen til det her flotte munkekloster, som ligger heroppe, der hedder Kathara, som engang har huset de mange munke, der bor her på øen. Det var lidt af det, som klosteret her på øen det har budt på. I næste afsnit, der vil vi tage op nordpå, hvor vi vil se på Odysseus' hjemby Stavros. Vi ses!